fra løg. Hvad er det? Hej, Nora. Hej. Det her, det ligner stadig der. Nu skal jeg lige finde den. Der ligner en lort. Det er stadig ikke dig, det der. Det er dig, det der. Det her ligner også dig. Det ligner, når du skider. Nej. Hold nu. Hvad siger du? Hvad er det? Hej, at folk lige udgår, det som de siger sådan lige. Men det kan være, at det kommer nyt for dig. Hej, Solvang. Hun hedder Solvang. Solvang, hun her. Og en pige. Og I er familie med hinanden. Hallo. Ja, men jeg er der fra her, skal ikke jeg har ikke taget os de kan ikke. Ja, det er en ny klippe mand, hva? Ja. Hej, så gæster. Ja. Prøv at se, hvor flot han er. Tak. Det er for syge. Hej, min nærmest. Hej, far. Tillykke med fødselsdagen, Flor. Skal du kigge krammen, eller? Skal jeg lige have trøjen af? Eller ja. Vi kan lige jakken af i går, ellers bliver det for varmt. Ja. Han ved godt, det er noget specielt. Prøv at sige. Det er lige en, der optager videoer. Prøv at prikke på den, så lyser den. Se, prøv at se. Prøv at prikke på den. Se. Ej. Prøv at prikke på den. Nu skal vi ind i det. Nej. Prøv igen. Yeah! Wow! Den der julegave, du købte til, har du fået det? Wow! Ja, det har jeg. Jeg mangler bare stadig, at du købte den seng der nu. Er den sej? Ja. Freja, vi skal lige have den her i. Wow! Se! Godt op, godt op! Ja, det er sej, ja. Den er mega sej. Wow! Wow! Det er sej. Kan du prøve at vise mor, hvad der sker? Hvad? Er det sej? Det er sej. Vil du prøve igen, ikke? Bare lige tage den der, whoops, det er lidt svigt. Jamen, jeg havde besøgt rottermanden i en dag, og han sagde, at han ville få en del i kroner. Sej! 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 Nå, lækkert. Det er hejt. Nogle gange lige, han har røget i flasken. Hvad er det, du står og drikker med? Påskerøg. Men du er ikke påske mere, eller? Nej, lige til pinch. Ja, brug rigget. Ja, hvor sparer du så meget? Så derop. Jeg er sikker på, at mor hun kan lave en forlænder. Skib lige selv. Gå til Nelle igen, Nora. Er det dig, der ønsker pizza, Freja? Hvorfor? Er det dig? Jamen bare fordi jeg spørger her. Hvad fik du ellers af gave? Har du fået nogle gaver? Ja. Rulleskøjter, så en computer. Og en computer også? Ja. Og rulleskøjter?
Er rulleskøjteren her? Er det jeres hjemme mor? Hjemme far. Lige til grød. Den vil jeg gerne se. Hvad gør de herinde for? Vil du vise mig dem bagefter? Godt skud, Freja. Nå. Ikke slået. Så, alt hvad du kan. Prøv så, hvor langt den fløj fra jer. Ja, hvor du kaster det bedste. Op til månen. Sådan der. Godt, Sylvester. Nu skår den på mål. Så er det det, Nora. Det er hårdt. Ja, lad os blive hernede. Sylvester, prøv at komme. Få en pomfrit her. Bare så rigtig god. Han har sådan en. Sylvester, vores. Wow, oh man. Wow. Kom ind. Høj, Sylvester. Det er så sygt, det her. Og sig, hvor de henter. Sig, der er det med dig. Nej, det er også noget. Det er også noget. Det skal være med der. Der er plads til mere. Hold da. Det der det ligger nogle bobs. Ja, det er det, jeg skulle med. Ej, skulle vente på Rikkes rødder. Det er vel i princippet, at det er så flot, ikke? Nej. Nora, kan du komme over og tage en pizza? Sylvester, han stod til dig her. Åh, nej. Sylvester kan ikke lide det. Nej, bare rolig, Sylvester. Se der. Nu rykker den så. Se der. Hvad laver du ved min Sylvester? Kan du gå og veje den igen? Ej, du lille pige! Nora, prøv at komme! Prøv at komme og se motorcyklen! Er det ikke vildt? Jo. Den vejer lige så meget som en bil, Nora. Prøv at komme op og sidde på den. Ja. Jeg kører lige ind i vejen. Den er bare rullet. Den kan ikke. Den står på stødet min. Jeg ved ikke faktisk ikke, hvad der er. Hvad skal jeg prøve? Pågå ind og spørge Thomas, om vi har lov til at starte den. Nej, jeg skal se, hvad der er heroppe. Jeg er råd på sti. Jeg tror ikke, den er særlig god. Nej. Jeg er børnevenlig. Hold den her. Ja, den er ikke børnevenlig. Skal jeg kigge på den? Du har taget nattekamera på, eller sådan? Jeg kan se en stor æder. Nogen der sover her, så. Nej. Det er jo hvem, der er fra, der sover her. Nej. Det er Frank. Det kunne være en lille højstyn til den her. Ja. Signe er altså kørnevenlig. Ja, den er vel bare kolder. Hvad er det, jeg må se, hvad der sover I heroppe nogle gange? Niks. Hvorfor er der så madrasser der? Det er der ikke! Der er der madrasser der. Hold da! Ja, sover I heroppe nogle gange? Nej, aldrig. Der er min fars madrasser. Hvorfor er der så madrasser nu? Jeg tror, det er dem, der bor før os. Sover de heroppe, Frank? Ja, jeg ved ikke. Det må være noget med at køle om natten, men godt, det ikke er mig. Jeg ved
Så det er han øl. Der er ikke nogen øl. Du har sådan. Er der ikke nogen den der kaster? Ja. Der er så lidt. Hvor er der øl her? Ja, det er den her øl. Vil du holde? Vidste godt, man kan åbne en øl med to øl. Jeg skal også åbne, eller jeg skal også have en øl. Jeg skal også have en øl. Er du klar? Hvad fører den til? Der er ikke noget her. Så det må betyde, at der er endnu et hemmeligt rum. Ja, det er en dør derovre. Ja, se. Nej, jeg tror måske tæren falder ned. Ja, du skal ikke kolde op, Freja. Det er ikke så tykt. Nej. Det der, der er en grund til, at der er ikke nogen, der bor der mere. Prøv til her. Det kom der også, så faldt jeg igennem. Der var faktisk en gang, at jeres far og mig, vi faldt igennem et tag, fordi vi kravlede op på det. Ja, og så prøv så, hvor tynd det er. Det er sat de der. Skal vi... Kan vi gøre sådan med gabelhop? Det er så stille. Ja. Er det så? Ja. Det er, hvad vi skal sammen. Skål. Få en solvand til at flyve. Jeg vil gerne prøve smagen. Nå, det er planter. Du vil da prøve at spørge Merle og Freja, om de har. De har ikke særlig godt af det der. Er det ikke særlig pænt at hælde en solvand ud på den måde? Prøv at spørge Merle og Freja, de har noget. De har jo nogle slikskuffe derinde. Mentors, det er slik. Jamen, det skal jo ikke, er det. Okay. Det er jo, at så er vi på en tæt nu. Jeg tror godt, vi kan. Hvad er det? Kan ikke bare få det gjort? Det er nok lige. Det er bare en øl. Hvad skal? Så hvis der er folk, vi skal ned og spille med bold i stedet for, så kan vi lade pigerne om og hoppe. Jeg skal gøre det. Vil du have en puske? Nej, helt sikkert. Nå, helt sikkert. Så vi skal malke ud. Så kan du gøre ligesom Freja. Wow. Nej, lad Freja, I er nogle gode kusiner over for jeres lille Sylvester. Freja, pas nu på, at du kvælder dig. Freja. Freja, nu hænger du. Åh, du hænger fast. Din abbekat. Hop, ind og hop, synes jeg, okay. Ja! Freja, har du haft næseblod? Ja. Mm. Det har du, den. Jeg kan se, der er lidt blod. Nej, jeg gør! Jamen, jeg får faktisk næseblod af at pille næse, Freja. Og så hvis du piller lang tid nok, så kommer der remoulade ud. Prøv at spørge Rikke. Nej, Freja. Sylvester, vil du med ned og spille bold i stedet for? Ja. Tilbage! Lige linje! Lige linje! Wow. Det var faktisk den bedste tid nogensinde. High five! 11 sekunder og 50 millisekunder. Ja. Der er jo sådan noget sten nede i, Sylvester. Det er ikke sødt. Det der kan du sådan noget sten nede i bassen. Det er nok bedre. Ud til Sylvester, vil du være noget gammel den her? Prøv at se Sylvester, prøv at være. Har du fået slikkepind? Har du en ekstra? De er de bedste slikkepind i verden. Det var også nogle, jeg gav til jer der i påsken. Nej, jul. Har far sådan? Det er fars, den her. Kan du lige hente en med? Mm. Ja. Hæld du lige kort ned i vandet der? Du er sådan en 21 unge, er du? Mor, vil du gå og optage lidt? Nå? Jeg får nogle bamser. Prøv at se, om vi kan svømme. Nå? Vil du gå og optage lidt? Det har været en masse græs.